Filmfædre. Hej Dennis. Hej Martin. Det er jo... man kan jo sige, at det her, det er jo egentlig lidt sørgeligt, at vi mødes i dag. Ja, enig. Fordi at en af vores helte har desværre forladt denne jord. Ja, vi lærte jo her i talende stund i dag, at vi faktisk for et par dage siden mistede den fantastiske karakterskuespiller Fred Ward. Ja. Som vi jo har talt om før. Vi har haft ham med i What If. Vi har talt om ham i vores gennemgang af Ormen. Tremors. Jeg altså lurer mig, om ikke vi mere end en gang har omtalt ham som en that guy skuespiller, en fantastisk skuespiller, smækfuld af karisma, en man's man. Og man's man. Ja. Han er virkelig, virkelig sådan en som en mand skal se ud. Altså han er altså du ved, slå mandfolk op i ordbogen, ikke også? Og så kunne du godt få et billede af ham. Altså, han havde, du ved, han var altså ybermaskulin. Ja. Uden at være en kæmpe bøf. Ikke fordi, altså hvis man for eksempel også har set sådan noget som Remo, ubevæbnet og farlig, kunne man godt se, at han var også en mand i god form. Det er jo ikke nær det. Nej, nej. Men han var jo ikke nødvendigvis hårdt pumpet, men man kan sige, at han havde bare en gennemgående maskulinitet. Ja. Og han var bare drøngod. Han var drøngod. Og hver eneste film eller tv-afsnit, eller hvad ved jeg, når jeg så, han dukkede op, så vidste jeg, at han ville være god. Ja. Altså, det er ikke fordi, jeg har også, altså, han har også været med i nogle film, der ikke er specielt gode, mm-hmm. men han var altid seværdig. Han var altid, altså, du ved, han var en af de der, er Fred Ward med? Jamen, det, ja. Jamen, jeg skal se det, fordi han er med. Og... så kan man få lidt mavekriller i maven, fordi at man sidder sådan lidt og tænker hver gang, gør han noget af det, som han plejer at gøre? Og være hamrende charmerende? Jamen, det tror jeg slet ikke, han kunne lade være med. Men også det der med, altså, fordi nogle gange var han også, jeg kan huske, sådan en skodkomedie med David Spade, der hedder Joe Dirt. Den er egentlig ikke specielt sjov. Men jeg vidste, at Fred Ward var med, så jeg holdt ud, og jeg holdt ud, og holdt ud. Og så går der nærmest, jamen der går vel halvanden time, og så dukker han endelig op med en, altså verdens grimmeste mullet. Og det var det hele værd. Altså du ved, jeg, halvanden times pinsel, men der dukkede Fred Ward op, og det sådan. Altså igen, filmen synes jeg stadig ikke er sjov den der i dag. Men altså, den er det hele værd, fordi han dukker op med, altså... the mother of all mullets. Ja. Der er også en anden film, hvor jeg har set ham, hvor han, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men hvor man kan se, at han har fået lavet en måne, som er barberet. Er det ikke Henry og June? Jo. Også det er med Uma Thurman og Richard E. Grant? Ja, det er en, det er egentlig, det er sådan en kærlighed, altså en romantisk film, tror jeg. Det er meget lang tid siden, jeg har set den. Jeg kender den faktisk kun fordi, at Richard E. Grant, han skrev om den i sin biografi, at det var også det var en problematisk produktion, og Fred Ward, han blev sådan hævet ind i sidste øjeblik, fordi den skuespiller, der oprindeligt skulle have spillet den rolle, sagde fra. Ja, eller det blev forhindret på en eller anden façon. Okay. Men jeg tænker, altså nu ved jeg ikke, præcis, hvornår du stiftede bekendtskab med Fred Ward første gang. Men jeg tænkte jo i hvert fald, at vi kan tage et par dyk i hans filmografi. Så det her, det sådan kan blive lidt en kombineret spotlight-in memoriam. Ja. Jeg synes, for mig, jeg tror, at den første gang, jeg så ham. Det er ikke nødvendigvis den første film, jeg så med ham. Men en af de første film i hvert fald, hvor han gjorde rigtig godt indtryk på mig, det var... Flugten fra Alcatraz. Ja, den fra 79. Ja, lige præcis. Fantastisk fed Clint Eastwood-film. Ja. Patrick McGowan, som vi også nævnte i Silver Streak, spiller The Prison Warden. Ja.
Og hvad hedder han? Fred Ward spiller en af Anglin-brødrene. Jeg mener, Jack Thibault er den anden. Men det er i hvert fald sådan et par forbrydere der i Alcatraz-spjældet, der skal hjælpe. Er det ikke Frank Morris, han hedder i filmen Clint Eastwood, hvor han skal hjælpe ham med at flygte. De bygger en gummibåd ud af regnjakker. Det er en slags rigtig, rigtig fed film. Men det, jeg synes, det var så fedt ved den, for man kan sige, Clint, han er jo også sindssygt maskulin. Og jeg tænker her i 79, det må være en af de første filmroller, Fred Ward, han har haft. Ja, altså det må det være. Altså, hvad jeg kan se sådan, så er der noget serie og nogle biroller, han har haft. Så jeg tror måske, at det er en af de første store roller, han får. Absolut, jamen, og det er lige præcis det. Og der, hvor jeg synes, det er så fedt, at du så kan sidde der og gå toe-to-toe med Clint Eastwood, og så stadigvæk, altså, fordi selv før, altså, at jeg blev den filmnød, jeg er i dag, så lagde jeg jo mærke til ham. Ja, ja. Og jeg kunne mærke, ham, at han er kraftedeme cool. Ja. Jamen, altså, for mig er det jo ikke nogen tvivl om, at da jeg stifter bekendtskab med ham første gang, det er jo ved Uncommon Valor. Og den har jeg også selv, altså på dansk hedder den 7, der hævner. Og det har været sådan, det er sådan en film, der lidt er bygget på, altså for det er en film for Vietnamkrigen. Og jeg så den jo på grund af Patrick Swayze. Det var sådan min indgangsvinkel til den, og Gene Hackman, ikke? Men at han er med, var jo sådan, det er sådan en, hvor jeg nogle gange der har taget lidt fejl af ham og Patrick Swayze, sjovt nok, fordi de har lidt samme størrelse, de er begge to meget maskuline. Og ikke at Fred Ward er lige så atletisk som Patrick Swayze på den måde, men de har et meget maskulint ansigt, begge to. Nu skal vi ikke snakke om Patrick Swayze, det var slet ikke det, jeg var ude på, men efter den, så kunne jeg godt mærke, at der er et eller andet med Fred Ward, der gør noget. Men det er også en fed rolle til ham i 7, der hævner, hvor han spiller Wilkes der, som er sådan en tunnelrotte, som er blevet håbløst klaustrofobisk, og som lider af en eller anden form for PTSD. Så han er jo en arret sjæl, men som så vælger at tage tilbage til Vietnam sammen med Gene Hackmans Colonel Rhodes, eller er det Major Rhodes, det kan jeg ikke engang huske lige nu, men for at få nogle krigsfanger tilbage. Det er en fed rolle til ham, og det er en fed film. Instrueret af Ted Kotcheff, der også instruerede First Blood. Ja, det er lidt vildt, ikke? Jo, ja, altså, men det er bare en super velstøbt film. Og apropos det, så synes jeg måske, fordi 7. hævner, det er jo 83. Det samme år, der er Fred Ward jo også med i The Right Stuff, altså Mænd af rette støbning, sammen med Lance Henriksen og Dennis Quaid og Ed Harris og Sam Shepard, der spiller Chuck Yeager. Han har jo lidt et hat-trick det år, fordi han laver også Silkwood, som jeg først har set mange år senere, hvor han er jo ikke en, hvor han er, det er jo ikke hovedrollen, han har der i, som sådan vel, altså det er jo med Kurt Russell og Meryl Streep, hvor han sådan er med i, ikke, men det er 83 det her. Ja, altså 83 var et godt år til ham. Ja. Man kan sige, hvis vi lige kan tage et enkelt spring tilbage til 81, så var han jo også med i Southern Comfort, manøvre med døden, Walter Hill-film, sammen med Powers Booth og Keith Carradine, også en fed rolle til ham. Men hvis jeg var lige kunne få lov til at vende tilbage til The Right Stuff, nej, det var ikke... det, jeg synes, der gør det så fedt, det var egentlig det, jeg talte om før, fordi man kan sige, du har alle de her karismatiske skuespillere, altså... Ed Harris, Sam Shepard, Dennis Quaid og sådan noget. Og jeg synes stadigvæk, at Fred Ward formår at skinne igennem. Jeg siger ikke, at han nødvendigvis er bedre end alle de andre, men man kan sige, at det er jo sådan en ensemblefilm, og du lægger bare stadigvæk mærke til ham, og det synes jeg er vildt godt gået.
Jamen, altså, det er jo lidt det, du siger det der med, at man har, Scott Glenn og Ed Harris og Sam Shepard og Dennis Quaid, yeah, ikke, som er kæmpe stjerner, og de er kendte, og så kommer Fred Ward ind lidt fra siden af, du ved, som ikke er den her store stjerne, men alligevel så giver han dig sådan et indtryk af, wow, når han er med, sådan, fuck. Jamen, igen, han skinner bare igennem på skærmen. Ja. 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 Wow. Jamen, præcis. Jeg tænker, at vi springer frem til 1985, og ja, en film, du og jeg har både privat og så også her på, hos Filmfædre, ja, har snakket om mange gange. Ja. Det er en film, vi har set som børn. Ja. Jeg så den rigtig, rigtig mange gange. Og det er jo Remo, ubevæbnet og farlig. Ja. Remo Williams, The Adventure, ja, Begins. Ja. Og hvor er det ærgerligt, at The Adventure Begins og sluttede med den samme, ja, film. Det er jo den her fantastiske historie om, at han er en panser, ja, og så bliver han tævet, altså man tror, han bliver forsøgt myrdet. I bund og grund, så bliver han shanghajet til at være en del af sådan en undergrunds anti-terrorgruppe, der nærmest, ja, består af tre mennesker, og han får lavet sit ansigt om, og han lærer Shinanjo, som er, ja, den her fiktive kampsport. Ja. Og det gør han af Chun, ja, som er Joel Grey i koreaner makeup. Mm. han lærer at undgå kugler. Han kan løbe på vand og våd cement. Ja. Og jamen, det er bare en drøn underholdende film. Den er mega fed. Den er mega fed. Og jeg kan huske, jeg så den meget som barn. Og et eller andet sted, eller uforklarligt, er den forsvundet fra, at jeg havde set den. Og da du begynder sådan at snakke om den, så tænker jeg, nu må jeg sgu lige se den. Altså for, ja, set, fordi at du snakker så meget om den. Og, ja, da jeg så ser den, og så er det jo sådan, jeg sidder og tænker allerede fra starten af, det her kender jeg da, du ved. Den har jeg set før. Og, ja, så er det, at lige der hvor at man, der til sidst, hvor man ser ham der Udo, eller hvad han hedder, han løber på vandet, så var sådan lidt... Ja, Chun. Altså, alt faldt på plads. Ja. Det var... det sjove er, at det er jo sådan en, jeg har set mange gange. Jeg ved ikke, hvorfor, at jeg ikke har tænkt på den, da jeg er blevet voksen. Det er underligt. Det, jeg ved ikke, om det er bekymrende, men det er jo dejligt. Nå, jamen, altså det har vi også talt om før. Det er jo fedt, når man sådan lidt uventet kommer til at grave guld frem fra fortiden, ikke? Og så lidt, hold da kæft, den havde jeg dem. Fedt. Ja, fedt, mand. Men det er en fed film til ham, en fed actionfilm, instrueret af Guy Hamilton, der jo også instrueret af nogle James Bond-film, som man kan sige, den er jo i kompetente hænder, bygget over serien af bøger, Destroyer-serien. Ja. Og det er jo en adventure-film også, ikke? Altså, det er også lidt det. Den kommer jo sådan lidt ud af, at man har set Indiana Jones, og så skal han være lidt mere moderne og foregående i nutid, og så har du lagt noget magi ind over, fordi at jeg mener lidt, at Asien var meget stor på det her tidspunkt. Jeg tænker i hvert fald også noget, altså, nu kan jeg ikke huske, er det 1980, at Enter the Ninja... altså, som man kan sige, vi er også der, hvor at ninja-film begynder, tror jeg, at sparke op, så man kan sige, det der med, at han skal lære en eller anden østerlandsk, magisk, mytisk kampkunst, altså, jeg tror bestemt, der er noget der, og så også det her med, at man gerne vil, altså, der har nok også været et ønske om at lave en eller anden form for amerikansk James Bond, ja, at det er jo det, man håber på, at det kunne blive til. Ja. Lad os sige sådan, det er i hvert fald ikke Fred Wards skyld, at film ikke blev til mere. Altså, at det ikke blev til en serie. For han gør det rigtig, rigtig godt, og han er jo enormt charmerende. Altså, man ser ham fra sin mest charmerende side. At måske lige med undtagelse af, når vi springer 5 år frem i tiden til ormen. Ja, altså det underlige er, altså, når vi snakker om det, er jo, at jeg har jo sådan en tid, hvad det hedder, blandet den lidt sammen, og jeg ved ikke hvorfor, men sådan noget... at fordi der har været det her lidt eventyrlige, kinesisk, asiatisk element i, så har den været sådan lidt en film som The Golden Child og Hvem springer kineserne for? Okay. Af et eller andet grund. Altså, ikke at de passer sammen, men den har været sådan en af de film, jeg synes, det skal jeg også lige se den, og så skal jeg også lige se den, og så skal jeg også lige se den, ikke?
Ja, jo, jo, men du prøver, altså, ja. Det, altså, nogle gange så er sindet jo en pussy størrelse, der ja. Får en i mærkelige retninger. Ja. Jeg tænker bare, at I får en kort bemærkning, så kan vi hoppe frem til 1988, ja. Hvor han var med i Saigon, et helvede for strømmer, tror jeg, den hed på dansk. Det er egentlig vores gode gamle ven, Willem Dafoe, yes. og så Gregory Hines, der har hovedrollen, hvor de spiller panser. Mm-hmm. Og hans, Fred Ward spiller så deres øverst befalende. Ja. Jamen, egentlig på den grund, så skal de opklare en serie mor, så vidt jeg husker. Ja. Dafoe og så Hines. Og hvor man kan sige, at Fred Ward, han har en mellemstørrelse birolle, eller hvad vi skal kalde det, men ender med i slutningen at spille en større rolle, end man måske lige regner med, uden at sige for meget. Ja, ja. Men igen, en fed rolle til ham. Jeg tror, jeg har kun set film en eller to gange, og det er i hvert fald 20 år plus siden, men jeg har aldrig glemt den, og det er da i hvert fald delvis på grund af ham. Utroligt. Men altså, jeg tror ikke, jeg har set den her. Det er egentlig, det kommer ind lidt bag på mig, at jeg kan se den. Jeg husker den som værende ganske udmærket, faktisk. Men det er, også, det er jo ikke sådan en film, der har fået luksusudgivelser senere hen. Nej, men det er sjovt. Jeg sad lige og kiggede på den, og så tænkte jeg, jeg tror det var, hvad det hedder, Mississippi Burning. Lige et øjeblik sådan, at der kunne jeg ikke lige forstå det. Og så kunne jeg godt se, at det er det jo ikke. Nej, den var han desværre ikke med. Der ville han også have gjort det godt. Ja. Jeg synes, vi skal springe et par år frem i tiden til Ormen. Ja, det synes jeg også. Og ikke fordi den har vi jo bogstaveligt talt om i timevis. Ja. Og der altså fablede vi også op om, hvor fantastisk hans Earl Bassett han er. Jamen, den er fantastisk, den film. Altså, ja. Den er fantastisk. Den perfekte gyserkomedie. Jamen det er det. Ham og Kevin Bacons samspil der i er bare helt unik, synes jeg. Det er en fantastisk bromance. Jamen det er det virkelig. Ja. Jamen, det er sådan lidt en skam, at Kevin Bacon ikke kommer med i toren. Det var den eneste film, de sådan havde sammen. Men hold op, hvor jeg elsker den film. Altså, Ormen, den første, den gør det, sgu. Ja, og det er nemlig bare en drøn god film. Altså, ja. Super velinstrueret, skide sjov dialog, og altså, så fantastisk skuespil, lækre effekter. Ja. Men du har jo fuldstændig ret. Altså, man kan sige, samspil mellem vores to helte der er jo bare mageløst. Jamen, jeg tror jo på det. Altså, det må jeg indrømme. Ja. De virker bare så... Jamen, de virker bare glade for hinanden på den der lidt snot dumme måde, og det er bare mega godt. Altså. Jamen, og de har så meget kemi, altså, og så er de bare pishammerende sjove begge to. Jeg synes stadigvæk den scene, hvor man ser, at Kevin, de skal sætte det her hegn op, og Kevin Bacon, han slår det der søm i, og så må man se, hvad det hedder, og han rammer, og Fred Watson skal lige tjekke efter, sådan, er det rigtigt? Jeg kan så godt lide det, fordi det er Fred Watsons reaktion, sådan, hvad fanden slår han lige det der søm i? Det er helt fantastisk, og han rammer lidt ved siden af, det er bare... Hold kæft, det er godt. Jeg elsker det. Lige det øjeblik, jeg får et smil på læben hver gang. Ja, men det er også bare, altså, på trods af, at det er delvis en gyser, den film, den er bare så hamrende hjertevarm. Jamen, det er sjovt, ikke? Altså, jo, men det er nemlig helt ja. Altså, det er en feel-good film, på trods af, at der er folk, der bliver et af kæmpe orme, ikke? Ja. Så, der kan vi jo kun gentage for det, vi sagde sidst, at hvis du ikke har set Ormen, eller det er meget lang tid, siden du har set, den tåler helt sikkert det gensyn, og den er heldigvis udgivet i mange lækre udgaver. Ja, i mange lækre udgaver. Ja. Jeg ved ikke, hvor man ser den. Ja, for pokker. Jeg synes, vi skal hoppe videre samme år i 90. Yes. Og lige snakke om Miami Blues. Ja. Som han spiller sammen med Alec Baldwin. Ja. Hvor han spiller Sergeant Hook Mosley. Ja. Megibis. Megibis. Ja.
den er fandme fed, den film. Forrygt. Fuldstændig. Den er fuldstændig forrygt, og den er sjov. Det er godt at se sådan en, at Alec Baldwin har en, han har han spiller sådan en røver. Ja, og flindrende psykopat. Ja, flindrende psykopat. Og har hende her kæresten, han bor sig med, som han udnytter. Ja. Helt vildt. Og Fred Wards rolle i den film, jeg har faktisk kun set den én gang, på trods af, at jeg ejer den. Han er bare, altså han spiller jo panser, og han er bare røvuheldig hele tiden, mister også sit gebis gennem en periode af filmen, og skal prøve på at fange Alec Baldwins psykopatforbryder. Jamen, altså, jamen, han er helt... Jeg kan ikke huske, hvem det er der i, der lige får hugget fingrene af med sådan en kæmpe kødhammer eller kødøkse. Hold kæft, mand, der kan jeg huske det. Jeg var ikke så alle gammel, da jeg så den. Jeg synes, det var ulækkert. Og hvor ubehageligt det må være. Er det Alec Baldwin, der gør det, eller er det Fred Ward? Det kan jeg ikke huske. Jeg kan faktisk ikke huske det, for at være helt ærlig. Det er et stykke tid siden, jeg så den. Nå, okay. Ja. Vi må bare se den igen, og så kan vi svare på spørgsmålet næste gang. Jamen, det er også den der med, at han kommer ind, og så Alec Baldwin, sådan usi frem og peger mod en dame. Og så siger han ham også for this, og hun kigger på den, og så er det sådan en vandpistol, han står op. Og man tror med det samme, han laver et røveri nu, ikke? Jo. Altså, den har også sådan, åh nej, og så er det ikke alligevel. Ja. Ja. Året efter, der er han med i en tv-film for HBO, der hedder Cast a Deadly Spell. Den er fantastisk. Hvor han spiller detektiv Harry Philip Lovecraft. Ja. Og man kan sige, i modsætning til alle andre i den her verden, der bruger han ikke magi, men forstår magi og den slags. Clancy Brown er med i den blandt andet også. Ja. Det er en rigtig, rigtig fed, overnaturlig neo-noir. Ja, altså, og så er det jo sådan, ja, hvis man skulle sammenligne den med noget, uden at der er en sammenligning, så ville det være Who Framed Roger Rabbit. Fordi, at han har det der med, han kan ikke lide, at folk de bruger magi. Mm. Han er ikke glad for magi. Og det er lidt det samme med Vincent i... i Who Framed Roger Rabbit, han kan ikke lide tunes. Han hader tunes. Ja. Altså, så der er et eller andet i det univers, som går imod ham, du ved. Ja. Og det er meget spændende. Jeg ved ikke hvorfor, men det er også det der neo-noir over Who Framed Roger Rabbit. Altså sådan helt lavpraktisk, så er der også bare det der med Fred Ward i det her sådan lidt nussede jakkesæt, og med fedoraen og smøgen ud i kæften, ikke også? Jamen, han... Ja. Det virker, og jeg mener, at det er Julianne Moore, der spiller filmens femme fatale. Yes, ja. Det er det. Så igen, rigtig, rigtig fed film. Den ligger stadigvæk inde på HBO Max. Den forsvinder jo ikke, fordi de har selv produceret den. Den er helt sikkert et kig værd. Jeg har set den et par gange. Jamen, den er god at se. Den er ikke så lang, og den er nem, og man hygger sig hver gang, man ser den. Men den er rigtig, rigtig cool. Og sjov også, altså. Jamen, det er den. Altså, det er en fed film, absolut. Ja. Og nogle fede, sjove, praktiske effekter, der bliver lavet deri. Ja. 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 I 92, jeg vil bare lige nævne den hurtigt, der laver han Tordenhjerte. Ja. Med Val Kilmer og Graham Greene og Sam Shepard. Yes. Ja. Det er et stykke tid siden, jeg har set den. Og den har nogle elementer, jeg godt kan lide i Tordenhjerte. Der er også nogle ting, der i, jeg også synes, der... Altså, det var ikke sådan helt... Altså, jeg synes, det var bedre dengang, end jeg egentlig gør i dag. Ja. Men igen, Fred Ward skal nævne sig i, fordi at jeg synes faktisk, han gør det rigtig fint. Synes jeg også, hvad Kilmer han gør, men den bliver meget til sidst en... Jeg synes ikke helt, det kommer igennem med det, de egentlig vil sige med den her film. Fordi det bliver meget American, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, altså jeg skal blankt om, jeg anskaffer mig den jo faktisk for et
års tid, eller halvanden siden, og jeg formåede ikke at komme igennem den. Nej. Jeg synes, den var drønkedelig. Ja. Altså, jeg var i hvert fald ikke i de rigtige humør til det. Jeg nåede lige at se et streg for Fred Ward, og så håbede jeg på, at bare han snart dukker op igen, og det gjorde han ikke. Nej. Hans rolle er tydeligvis ikke kæmpestor deri. Jamen, det er den ikke, nej. Men jeg tænker, at hvis jeg lige er, du ved, i det rigtige frame of mind, så får den en chance til. Ja, altså, jeg vil give den en chance, men igen, det er jo ikke fordi, at den ændrer ens livssyn eller noget som helst. Det er egentlig bare en udmærket thriller, ja, kan man sige. Drama. Ja. Samme år synes jeg måske, at vi kan nævne, han var med i The Player, den her Robert Altman ensemblefilm. Ja. Som er rigtig, rigtig god. Smækfuld af, hvad hedder det, kendte skuespillere. Ja, Tim Robbins og Whoopi Goldberg. Jamen, det er det, men også, altså, det er jo også bare en film, der handler om Hollywood, altså, ja, som tager tyk pis på det, og sådan noget. Det er en fed, fed lille birolle til Fred Ward der. Mm. Hvis vi så springer et par år frem i tiden, så kommer vi til en film, i hvert fald du og jeg, vi har talt om. Vi talte faktisk om den så sent, som da vi snakkede De Uovervindelige. Ja. Fordi at i høj pistolføring, 33 en tredjedel, tager de jo tyk pis på scenen, på trapperne. Ja. Men hvor, hvad hedder han, Fred Ward, han spiller, er det Rocco Doyle? Han spiller Rocco, jeg kan ikke huske, hvad han hedder til efter, men Rocco. Han er i hvert fald sådan en forbryder-terrorist for hire. Ja. Som, eller hvis bande Frank Drebin skal infiltrere med alle midler, ender med at møde ham i fængselet. Og, ja, og ja, det har været sådan, at han har været gået på pension i lang tid. Ja. Og nu skal han infiltrere ham her Rocco, fordi han skal finde ud af, hvad der sker med ham. Jeg kan ikke huske egentlig, hvad plottet det egentlig er, men i hvert fald så er det skide sjovt. Altså, Rocco har jo plantet en bombe til Oscar-uddelingen jo. Ja, præcis. Ja. Ja. Så det er i bund og grund Fred Ward, der også tager tyk pis på sig selv, altså spiller sådan yber macho, ja, og er jo kæreste med, hvad hedder hun, Anna Nicole Smith. Ja. Der viser sig at have en ordentlig gynter. Jamen, og hvor der er lidt knæk på. Ja, det er rigtigt. Fordi man ser skyggen. Det er på skyggen, ja. Og hun har også, hvad er det? Hun har fire knæer. Nå ja, den kameraet kan røre op. Ja. Hold fast. Så, jamen, den er bare... Den er så jeg er simpelthen nødt til at sige også, det er simpelthen en af de bedste trilogier, der nogensinde har lavet. Altså, hvorfor man kan sige... Hvis du kan lide den første, og det kan du og jeg jo tydeligvis godt, ja, så kan du også lide toeren og treeren, for man kan sige, ja, i kvaliteten daler, ikke? Nej. Altså, den første er selvfølgelig noget særligt, og er også den sjoveste, men man kan sige, ja, nu sidder vi her og snakker om 33 en tredjedel, og vi sidder stadigvæk med et smil på læben, siger, ja, hold kæft, hvor er det sjovt. Ja, det er sjovt. Og det er sådan, hvad det hedder, den platte humor lever virkelig godt sammen med den kære... Leslie Nielsen. Ja, ja. Men Fred Ward og I og ham, de har også sådan nogle gode tidspunkter, hvor de skal grave de her huler i fængsler, og de skal stikke af sammen, og ja, og you seem like a nice man, og hvad det hedder, Leslie Nielsen, Fred Drebin skal, det første han gør, han kommer ind, det er sådan at tage en kop frem, og så slå Attica, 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 og så er det Fred Ward, man ser, kan du ikke lige være stille? Jeg er faktisk i gang med at meditere. Er det sådan noget, han siger? Ja, og det der Leslie Nielsen, hans undercover-navn er Nick the Slasher McGurk, som ikke jeg husker. Jamen, det Nick the Slasher McGurk. Ja, det er en sjov film. Ja, det er det. Og man kan sige, Fred Ward, han er med på den. Han gør det også i godt i komedier. Men jamen, det gør han. Han er sjov. Ja. Ja, han har humor. Jamen bestemt. I 1996, så har han hovedrollen i efterfølgeren til Ormen. Ja. Ormen 2. Aftershocks. Ja. Hvor han jo selvfølgelig igen spiller Earl Bassett. Man kan sige, desværre har... Altså, filmen er ikke helt den samme magi, men jeg synes stadigvæk, den er herlig.
Altså, vi mangler lidt samspil med Kevin Bacon. Ja, det gør vi. Ja. Vi har heldigvis stadig Michael Gross. Ja. Ja, som Bert Gummer. Ja, lige præcis. Og de prøver på at gøre lidt noget nyt med filmen, og man kan sige, Earl Bassett, han er sådan lidt fallen on hard times, altså de penge, han ligesom havde tjent på det første eventyr, har han formøblet. Han har en, er det ikke en strusefarm, han har i starten af filmen? Jeg kan ikke huske det. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Jeg mener det. Altså, jeg vil ønske, han ikke havde en mullet i den her film. Ja. Det er ikke hans bedste look, det er jeg nødt til at sige. Men desforuden, så synes jeg stadigvæk, filmen den er ganske fornøjelig. Og igen, til betragtning af, at det var sådan en direkte til videofilm med et minimum af et budget og mange af de oprindelige stjerner væk, så holder den et rigtig, rigtig højt grundniveau. Mm. Ja. Hvilket jeg synes forbløfte mange af Ormen-filmene. Altså, hvis du kan lide Ormen-filmene, selvfølgelig. Du siger, ja, så, de... Ja. Og de er jo bare også bare, hvad det hedder, vokset, og så er det jo lidt, hvad det hedder, Michael Gross som Bert Gummer, ja, som lidt har overtaget den, hvad det hedder, franchise. Man ja. Og der, det, kommer, det, der kommer nærmest en hvert år, eller ej, det gør der ikke, men altså, der kommer en ret tit. Ja, men man kan sige, lige pludselig så tog det også fart, ja, at de lavede noget, man kan selvfølgelig sige, Michael Gross, han blev heller ikke yngre. Nej. Skal vi lige nævne, fordi vi godt kan lide Andrew Davis, at have, hvad hedder han, Fred Ward, han var med i Chain Reaction, ja, også 1996, hvor han spillede en FBI-agent, ja, der egentlig er efter Keanu Reeves, som er, ja, blevet framed, men som ender med at være en good guy, ender med at opdage, ja, sandheden, hvad hedder, ja, han, Fred Ward. Ikke en specielt god film, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg prøvede at gense den her for et, ja, tid siden, og den er den er ikke på højde med nogen af hvad hedder det, Andrew Davis' tidligere film i hvert fald. Ja. Og det er jo som, ja, ham, som sagt ham, der lavede Flygtningen, og hvad hedder det, Nico og Under Siege. Ja. Blandt andet. Altså, den er ikke sådan rigtig god, og det, ja, det er heller ikke Keanu Reeves' bedste skuespilpræstation. Altså, det der for mig, som lidt gjorde, at jeg synes, den faldt i kvalitet, det var, at jeg kedede mig, da jeg så, ja, den. Og det er jo altså, lige præcis det. Og det var sådan, altså, hvad hedder han? Andrew Davis, er det ikke, den hedder? Jo. At han plejede altid at levere noget, hvor der var noget gang i, du ved, ikke? Og det her, det var lidt mere, ja, en thriller, end det egentlig var en actionfilm. Og det kunne godt skuffe en lidt. Især når man lige har haft Keanu Reeves i en Speed, for eksempel. Ikke? Jeg synes jo bare, problemet er, at det er en thriller uden thrills. Ja. Men man kan sige igen, som vi har sagt en del gange, som jeg har sagt en del gange i det her afsnit, altså Fred Ward's skuespilpræstation fejler ingenting. Han er rigtig, rigtig fin. Altså, men filmen som helhed er... Altså, det er i hvert fald ikke den første film, jeg vil anbefale med Fred Ward. Nej. Altså, der skal du starte med noget af det første, han har lavet, som vi har snakket om. Altså, start der, eller start med... Ormen. Hvad hedder Remo Williams. Start der. Det er skide godt. Ja, det er. Nu sidder jeg jo med hans filmografi foran mig herinde på, ja, IMDb, og man kan sige, så der begynder at dukke en masse op, som jeg helt ærligt ikke har set. Men i, ja, 2000, ja, er han med i en af efterfølgerne til The Crow. Ja. Den, der hedder The Crow Salvation. Bestemt ikke den dårligste, Crow-efterfølger. Nej. Det her, jeg tror, at det... Jeg tror måske, det er træeren, den her. Ja. Hvor at han spiller en... Ja, okay, spoiler. En korrupt panser, som, hvad hedder det... måske ikke står bag et mord, som en anden person er blevet dømt for. Og så har han sådan et trademark, at han får sådan en søm indopereret i sin arm, der giver ham sådan meget distinkt udseende, når han lige smøger op, men he chooses the scenery. Han er en skurk, Martin, og det, ja, jeg er nødt til at sige, det klædte ham. Og igen,
Ikke nødvendigvis en fremragende film, heller ikke dårlig, er jeg nødt til at sige. Men du ved, da man ligesom så hans navn i rulleteksten, jeg var ikke klar over, at han var med. Det her, det var jo, jeg så den jo en tid før internet, det var allemands eje. Så jeg tænkte, ja, hold da kæft. Fred Ward med, så ved jeg, så kan det ikke være helt dårligt. Det, han gør det sgu fint. Mm. Samme år er han med i en film, der hedder Circus, med John Hannah og Famke Janssen. En sådan en britisk gangsterfilm, hvor han spiller Elmo. Elmo. Hvor at en eller anden sted også tager lidt pis på sig selv. Hvor også John Hannah og Famke, jeg tror han spiller Famke Janssens eksmand eller ekskæreste og sådan noget. Han er forbryder selvfølgelig og egentlig ude efter hævn, men hvor de har inviteret ham til London der, og han er på et hotelværelse, hvor han så også næste gang han møder dem siger noget i retning af "You left me with nothing to do but the maid." Mm. Og så får du så lov til at se i flashback, at han knælder stuepigen. Altså, det er ikke en fremragende film, men en fed rolle til ham. Samme år, stadigvæk 2000, var han også med i Road Trip, hvis du kan huske den. Ja, det er den der ungdomsfilm. Ja. Earl Edwards spiller han. Jeg mener, han spiller en far til en af gutterne der. Ja. Igen, bare sådan en hyggelig lille rolle, hvor man kan sige, hey, det er that guy. Ja, og hvad var det, han hed? Der var ham der, hvad var det, han hed, ham der, der var ligesom, der var stor på det her tidspunkt? Tom Green? Ja, Tom Green. Han var jo mega stor på det her tidspunkt. Altså, yeah. Jamen, han var en big deal, lige en kort periode. Ja. Ja. Året efter 2001, der når vi til den film, jeg startede med at snakke om. Joe Dirt. Joe Dirt. Hvor han dukker op som Joe Dirts far. Han er med i filmen i 2 minutter max, og det er jo, alt for lidt. Men, vi tager det for et award, vi kan få. Altså, jeg har aldrig været den store David Spade-fan, må jeg lige svare indrømme. Og det er jo ikke, fordi jeg kan lide, hvad det hedder, at jeg ikke godt kan lide det, men jeg synes bare ikke, at den var så sjov, desværre. Desværre. Det var heller ikke sjovt. Jeg synes også, hvad hedder han, David Spade, var sådan lidt, hvis det ikke rigtig var andet, så kunne man da så godt nøjes med ham. jeg er hverken for eller imod David Spade. Altså man kan sige, det, han har jo bare ikke lavet en hulens masse film, som, ja. Jeg synes, han er blevet sjovere her på sine ældre dage. Ja. Og det er jo sådan lidt, det er jo lidt mystisk, at man gør det. Men altså, det er okay. Jo. Nu skal det her jo ikke blive til en David Spade spotlight. Nej, det skal det ikke. Sorry. Nej, det. Dirt. Ja. Ja. Og det er jo 2001, og så skal jeg jo blankt indrømme Martin, at man kan sige, at han fortsætter jo egentlig med at være aktiv indtil i hvert fald omkring 2015. Ja. Altså, jeg har faktisk ikke set noget som helst af det, der er på hans filmografi efter Joe Dirt, og det er simpelthen en øffer en film at slutte af på. Ja. Det er ikke fordi jeg ikke kender til flere film. Altså, jeg kender udmærket 30 Minutes or Less, og jeg kender også Armored og Two Guns. Jeg har bare ikke taget mig sammen til at se dem. Altså, jeg kan huske, han var med i True Detective-serien. Ja, sæson ligesom 2, tror jeg. Ja. Hvor han spiller, jeg mener, han spiller en anden. Altså, baseret på navnet, så vil jeg tro, han spiller Colin Farrells far. Ja, det kan godt passe. Han hedder i hvert fald Velcoro i serien. Jamen, det kan godt passe. Altså, det, sæson 2 er ikke i, hvad det hedder, den bedste anden sæson. Ikke at den er dårlig. Jeg synes bare ikke, den er nær så god som den første og tredje sæson. Men den kunne jeg meget godt. Altså, jeg kan godt lide True Detective, men det var dejligt at se Fred Ward i den. Jeg mener også, var det ikke også noget med, at han var blind på det ene øje? Jeg har ikke set sæson 2 af True Detective, så jeg ved det faktisk ikke. Nå, okay. Nej.
Og det er jo, altså selvfølgelig, man kan også sige, der er også rigtig meget tv, der kommer herefter. Han er med i nogle enkle, han er med i nogle serier, hvor han er med i et enkelt afsnit, og måske er med i en enkelt sæson, et par gange, og hvor han går igen, han er med i en skadestue. Altså det, og jeg ved faktisk ikke, hvad der sker med ham. Ved vi, hvad han er død af, sådan? Det er ikke blevet, altså, der er ikke nogen cause of death, som der står. Så manden, altså, manden er blevet 79, og han er stoppet i, jeg tror det sidste, han har lavet, det var, at han har lavet Tremors som tv-film, hvor jeg mener vist, at han vender tilbage igen. Måske. Som er sådan, ja, måske. Som er sådan, den er vist nok uudgivet, og jeg ved ikke, hvad det ender med. Det er sgu sådan lidt. Nej, det var det der pilotafsnit for en potentiel serie, der aldrig blev samlet op. Præcis. Hvor han måske ikke dukkede op. Vi ved med sikkerhed, Kevin Bacon var med, men man kan sige, det, jeg tænker, det jeg sidder tilbage med nu, Martin, det er en taknemmelighed over mandens værk, for man siger, de ting, jeg har set, jamen, han har aldrig været dårlig. Jeg har aldrig set ham levere noget skidt. Samtidig sidder jeg også tilbage med den der, nøj, hvor kunne jeg godt have undt ham flere hovedroller. Yeah. Ikke fordi han var en gudsbenået birolleskuespiller også, altså karakterskuespiller. Mm. Men hvor kunne det være fedt, at der havde været en Remo mere? Yeah. Eller en film ligesom Remo? Mm. Eller en film ligesom Ormen? Yeah. Altså, hvor man kan sige, at han fik lov til at være stjernen. Ja. Yeah. Altså, lad ham få lov til at være bruden, og ikke altid brudepigen. Ja, det bliver rigtigt. Men også, altså, et eller andet sted, også en tak til ham. Altså, han har været en del af ens barndom og ungdom og voksendom. Ja, voksendommen. Altså, han er jo blevet taget flittigt op igen. Det er jo ikke rart, sådan noget. Som du og jeg lige talte om, før vi begyndte at optage, det er jo forfærdeligt, fordi vores filmhelte er jo ved at begynde at nå en alder, hvor vi mister dem. Ja. Og jeg kan i hvert fald konstatere her, at da jeg læste, at det var så lidt, et først og fremmest ganske uventet, fordi at jeg synes jo ikke, han var så forfærdeligt gammel. Jeg vidste jo godt, han ikke har lavet noget længe, men også stadig bare den der, jeg ved ikke, om man kan kalde det sorg, men i hvert fald en eller anden form for tristhed over det. Ej, altså, for igen, man har kendt ham hele livet. Ja. Jamen, det altså, han har været den, man sådan har ledet sig til i en lille film, man har set. Ja. Og ja, det er jo bare ikke særlig fedt, sådan noget. Det er virkelig ikke særlig fedt. Det er noget rigtig lort. Det er rigtig lort. For at sige det helt ærligt, men jeg tænker, at vi ønsker Fred god vind herfra. Jeg håber, at han sidder og nyder en kold pilsner sammen med Patrick og Brian Dennehy og Burt Reynolds. Og de sidder og fortæller vitser og ryger cigar. Ja, for helvede. Det er næsten rørende at tænke på. Det kunne jeg godt unde dem. Det kunne jeg godt unde ham. Sammen med Sean Connery. Ja, for satan. Ja. Og Prince. Ja, men det er jo det. Måske det er det. Prince, hvad det hedder. Måske har, hvad det hedder, Prince og Michael Jackson sådan en beef mod hinanden, hvor de hopper rundt og danser og synger og laver sådan, Det kan sagtens være, og så sidder de der og ryger cigar og kigger på dem og tænker, what's entertainment? Who knows? Who knows? Ja. Men ha' det godt, Fred. Lige præcis. Martin. Dennis. Vi ses. Vi ses. Hej. Hej.